vi er omgivet af dualiteter og modsætninger, som ytringsfrihed og censur, og totalitarisme og demokrati. Og hvordan er det med frihed og tryghed? Frihed, det er lige med at have valgmuligheder. Det er at kunne bevæge og udtrykke sig frit. Tryghed. Der er den fysiske form for tryghed. At man ved, man har mad og tag over hovedet. At man ved, man bliver samlet op, hvis man rammer bunden. Der findes også social tryghed gennem menneskelig kontakt. For andre, der er tryghed måske bekendte. Er frihed og tryghed hinandens modsætninger? Kan man i grunden ikke være et frit menneske og stadig føle sig tryg ved det? Måske hænger de mere sammen, end vi lige tror. Leder vi efter trygheden uden for os selv, i angst for det eksterne? Og har vi ikke glemt den indre tryghed? Frihed, det er også at vide, at man har beskyttelse overfor vilkårlig magtanvendelse. Og det rimer jo også lidt på tryghed. Nuvel. I et samfund, hvor friheden begrænses. For total frihed kan begrænse andres tryghed. Omvendt. Hvor trygheden også begrænses. For ellers kan det medføre store begrænsninger for andres frihed, samt via overvågning og totalitarisme. Og glem ikke, at begrænsninger af friheden også begrænser trygheden, da du bliver afhængig af den, der måtte stå for den. Vil du være villig til helt at opgive din frihed for at føle dig tryg? Frihed og tryghed behøver hinanden. Og friheden er skrøbelig. Vil du sætte det over styr, som vores forfædre har kæmpet så hårdt for? Husk, at den, der sover i demokratiet, vågner op i tyranniet.